Max, det var en meget regnbåd affære, vi var vidne til her i Lyngby i dag. Hvordan ser du på dagens kamp? Virkelig svær kamp at spille. Så det eneste, vi ligesom kan få ud af det, det er bare at kæmpe for så mange point som overhovedet muligt. Og selvom vi ikke er tilfreds med et point, så var det det meste, vi kunne få ud af kampen. Og jeg synes, vi kæmpede rigtig godt for det og gav det hele. Så. Hvor meget påvirker vejret kampen? Men jeg synes, det ødelægger kampen fuldstændig. Altså, i første halvleg er det umuligt at spille. Altså, fuldstændig umuligt. I anden halvleg lidt bedre, men stadig virkelig svære. Altså, nu har jeg ikke spillet lidt tid, så min første kamp i lidt tid på banen. Og det æder med en svær kamp at blive smidt ind i, men jeg gav alt, hvad han havde.